Hvad så alle sammen, velkommen til den her video. Jeg laver intro på os, og det fordi han er så doven. Jeg overgår ikke en skid. Så i dag skal vi gøre et eller andet, som jeg ikke aner så. Vi skal plukke røv. Hvem skal have røv? I har tre skud hver. Jeg plukker røv på jer først. Jamen, jeg skal ikke plukkes røv på. Det er det mig, der filmer. Ja, det er din kanal. Ja, okay, man plukker røv på Sepp først. Han skal stå længere væk fra. Ja, du skal stå. Nej, vi skal stå. Gør det ude på græsset. Gør det ude på græsset. Det er lidt løst. Au! Sepp, kom nu, du skal ude på græsset. Nej, bare fast. Nej, Sepp, du skal ude på græsset. Nej. Hold, du skal hoppe på mig. Nej, Sepp. Må jeg komme færre på, mand? Sepp, du må ikke. Jeg skal stå herfra. Og så rykker jeg hver gang længere ud. Det tæller ikke. Han snyder. Du vil da komme frem. Ja. Du må ikke flytte. Sip, stop. Sebastian. Oh! Nina! Du er sjovt. Så skifter I. Så lige det der. Jo, vi skifter. Okay, men skyder tre først. Man skal ramme alle tre. Nej, jeg skal ikke. Kom nu der, der. Hvor mange skud har du så brugt? Et. Ikke en båd nu, man. Det er jo sjovt, det her. Det var bare pløk røv. Stille. Og man skal ramme. Han ramte lige vores bil. Vores store bil. Hvor mange ramte jeg lige? To. Nej, jeg ramte alle sammen. Nej. Jeg ramte ham. Nej, jeg okay. Er bange. Okay, nu skal Sepp prøve. Jeg er bange. William, han er ikke særlig god til at skyde. William, gør en hen mod hop. Det gør det. Gør det. Du var ved at ramme kameraet. Det var også lige ved at ramme Williams røv. Nå. Nu skal jeg lige, hvor du skal stå. Nu skal jeg lige tørn. Det går sgu da op, mand. Jeg ramte ikke. Der er bolden. Og I skal vide, han er fan af Dortmund, selvom din skrald klub Bayern er 100% bedre. Skrald. Så må jeg prøve at plukke røv på jer. For se bare en gang. William, han danser, så skal han plukke røv på en gang. Nej, ja, jeg skal plukke røv. Jeg har to forsøg til at plukke røv. Og du skal bare stå. Det er og du skal ikke ramme. Der ud, går derud, så. Må man gerne skrige? Ja, du skal bare have røv på jer. Ja, så venter lidt mere. Røv. Se røven højere op. Vent dig om. Præcis, og så rejst op. Så rejst op på røven. Du skal have røven op på vejret. Nej, Sepp, du sagde ikke. Nej, Sepp, gør det ordentligt. Sådan der. Nej! Kom, det er en gang. Der er ikke engang tæt på. Hvor er bolden? Ja. Den er der. Nu skal jeg ramme igen. Hvordan er det? Det er rigtig lort, man føler bare sådan. Okay. Han rammer nu! Du var et der skud! Jeg står lige her. Nej, ikke lige nu. Lige om lidt. Ej, åh. Okay. Ja. Oh my god. Hvor skal jeg simpelthen til fodbold i dag? Nu må jeg gerne lave en gang røv, hvor du bare sidder flagende. Ja, en gang. Stå herfra. Og så flytter vi videoen hver dag. Hvor ser du Philips far? Min far, nu tænker vi. Nu skal vi slutte. Vi ses. Hej. Peace out. Skriv ned i kommentarfeltet. Kom nu. Husk at smide et like, husk at subscribe. Vi ses. Hej.